Godmorgen alle sammen. Jeg ligger stadigvæk i sengen. Klokken den er sgu 4, næsten. Det blev meget, meget sent i går, og skulle lige redigere lidt videoer og lidt værk. Og så jeg en film, og så gik tiden sgu lidt hurtigt. Men i dag, der skal jeg være sammen med en veninde. Så det skal nok blive spændende, og så skal vi vist lave lidt mad sammen igen. Hun har været med i min vlogs rigtig mange gange, også på de andre videoer. Men nu skal jeg se, hvad der ellers kommer til at ske i dag. Men folk de har sagt til mig, at jeg skal finde ud af, hvad jeg gerne vil lave af videoer. Og det her, det er, hvad jeg kom frem til. Jeg kunne godt tænke mig at lave vlogs, som jeg laver nu. Det er nu meget spændende og meget sjovt. Selvom der ikke sker det helt store hver evig eneste dag, så sker der altid noget, og så kommer jeg til at lave nogle ting hele tiden, så jeg holder mig i gang. Jeg kunne også godt tænke mig at lave unboxing, og jeg kunne også godt tænke mig at lave challenges. Og så kunne jeg godt tænke mig at selvfølgelig streame nogle games for jer alle sammen, og så alt muligt andre måske. Men nu må jeg se, hvad det bliver til. Vi ses, når jeg får noget tøj på, og der sker noget andet spændende. Hej. Hej alle sammen. Nu har jeg fået noget sporty tøj på, så jeg ser ud som om, at jeg bare drøner det ud af. Men jeg skal en tur ind til byen og kigge og se, hvad der ellers skal ske derinde, i stedet for at jeg sidder herinde og koger. Så det tror jeg sgu lige, at jeg vil gøre. Så tager jeg lige et hurtigt sus på et bræt der engang, og så må vi se. Men jeg håber snart, at jeg kan få det der GoPro, så jeg kan lave nogle fede, så jeg kan lave nogle fede billeder udenfor, mens jeg løber rundt på det der løbehjul. Så det vil jeg se frem til, men ja, nu må vi se, om der sker noget mere spændende jo. Så hej hej. Hej alle sammen. Jeg er lige ved at få solen lige i hovedet lige nu. Men jeg nåede ud til min kammerat, og det er sgu super. Han er i gang med at lave noget GTA sammen med en anden kammerat, så det skal jeg også have streamet. Så vi ser, om jeg kan være en gangster eller noget i den stil. Jeg har sådan en blå plet. Jeg ved ikke, hvorfor der er en blå plet lige der. Jeg kan se, den er lige der. Der er en blå plet. Jeg ved ikke, om I kan se det, men det var det, hvor min løbehjul vil tage mig hen i dag. Men lad mig vende tilbage til, når der sker noget, når jeg skal noget spise, faktisk. Det tror jeg faktisk bliver det næste klip. Så men hygge om, og det er munter. Hej, så kom vi hjem igen og forhandlede lidt ind, så i dag der står den på to slags pizzaer. Der er den her pizza her, speciale der. Ja, og der er sgu to i en. Og så fik vi også en til den søde dame. Sådan en her. Hun har ikke prøvet den før, så I skal nok få hendes reaktion direkte på kamera. Hvis hun kaster op. Eller, det gør hun nok ikke. Men lad os nu se. Fik også købt en hold da kæft, jeg vil have tabt kamera eller det hele. Perfekt. Som sagt er en kamera, men af min telefon. Men fik købt en masse usundt. Jeg fik for eksempel købt en masse sodavand. Det passer ikke så godt på det skilt, jeg selv lavede for en del år siden. Jeg fik lavet det her skilt, så det passer sgu ikke rigtigt. Stop sodavand. Tab dig, du. Boom. Nope. Men som sagt, så kommer der sgu lige, når vi er i gang med at lave de der skide pizzaer. Så I må sgu hygge, du. Ja, så er det fandme blevet pizzatid. Det er fandme kanon. Så har jeg kræftet lige lavet nogle flere svampe. Det er fandme godt med svamp. Eller, det kommer an på, at man har svamp, så er det ikke så fedt igen, tror jeg. Pizza ser sådan her ud. Og den anden pizza, som jeg også viste jer, den kom til at se sådan der ud. Ja, men
Kan ikke rigtig se, hvad der er nedunder. Men der er dig. Klarer det værst, hvad der er. Så. Så. Det er perfekt. Men der er cirka 20 minutter til. Så lad os bare, hvad hedder det, komme videre her. Hun snakker. Hun siger til mig, at jeg skal vise jer, hvordan den faktisk rigtig ser ud først. Det skulle se sådan der ud. Så fra det her til det her. Hun er i gang med at lave et maleri, tror jeg. Maleri og mad. Men det er jo også perfekt. Vi sulter ikke her i Danmark, det må man kraftedeme sige. Altså, nu kan købe 2 pizzaer for 30 kroner, så er det sgu ikke noget problem. Men fuck det. Vil du være? Det knipser. Og så ses vi senere, når den er lavet. Hej hej. Hej med jer. Så er det sgu tid til at få vasket noget tøj. Jeg ved ikke, om det er spændende at se på, men ævervægt, det skal gøres jo. Så lad os se engang. Hvad har vi her? Mit eget vaskeri er... Så vil det sgu gjort. Det hele, det kører bare. Så er det jo gjort. Så skal jeg ned her om en time tid igen. Så. Nej. Hej alle sammen. Jamen, så vil jeg lige lave en afslutning på den dag her. Det blev sgu meget stille og roligt. Fik lavet noget mad og fik spist. Jeg tænker på at streame en 100 baby challenge. Der er nogle regler, og dem vil jeg også poste en gang.